Hej Lyngby fans. Hej Lyngby fans, Lyngby vinder. Kære Lyngby Boldklub. Det er Fritz ned fra Topic Strandvej, der kalder. Så er det af med slipset og jakken og på med den blå trøje. Den første af de to playoff-kampe. 16-0, alle mand på stadion. Lyngby Boldklub mod Vendsyssel, kom på stadion og støt. For alle os her i Lundtofte vil vi bare gerne ønske jer rigtig meget held og lykke med de to oprykningskampe. Det har været en lang sæson, og det er nu det hele, det skal afgøres. Vi ved alle sammen, det er på torsdag, det gælder herinde på stadion, så jeg håber at se jer alle sammen. I morgen kommer jeg på stadion og vil hjælpe jer. Vi sender 200 fanatiske Lundtofte tilhængere på stadion. Hele magasinet og alle vores 400 medarbejdere supporter jer hele vejen igennem. Mød op, vi skal have fuld hus. Vi er mega stolte af jer herude i Vidensbyen. Og så hvis man kommer på stadion på torsdag, Kristi Himmelfartsdag, så er der altså 60.000 kontant i en lille kuvert. Jeg sørger for den musikalske side af opvarmningen, og det gør jeg allerede fra kl. 14. Så skal vi i Superligaen. Jeg håber, I klarer den, og giver den fuld gas, og så ses vi på stadion. Vi skal have et hold i Superligaen. Så lad os få Lyngby tilbage i Superligaen, hvor de hører til. Kom klar, kom i blot, så ses vi derude. Så kom og se fodbold på Lyngby Stadion, ikke? Vi ses! Vi ses på Lyngby Stadion. Håber vi ses. Alle mand på stadion. Vi ses. Go Lyngby! Giv den gas. Fortsæt Lyngby. Come on Lyngby!